Og velkommen til Gæste Stjerner. I dag har vi besøg af... Hvordan er det? Hvad? Hvordan er det? Det var ikke goddag, hvordan er det? Og Shimika. Shimika. Så lidt nemt. Du har en fint lejlighedsstrømpe på, kan jeg se det. Jo. Ja. Hvordan kan det være, at du blev skåret? Det hele, det står det der, da jeg faktisk mødte Fujato. Og vi fandt de her små... Og så var det, at vi fandt ud af vores kultur, det var egentlig ikke så godt. Det er så, hvor man skal danse sådan noget. Så er det. Hvor er du? Hvor er du? Det var også fint. Ja, så ser du. Ja, det er en krydsning. Og hvordan kan det så være? Altså, du hedder Fujato. Hvad er det for? Fujato. Hvad er det for? Fujato. Hvad er det for? Ja, så er det. Fujato eller hvad er det? Hvordan mødte I så hinanden? Jeg er sammen med Sofia. Det var på pølsemarkedet. Hvad er det? Hvad er det? Københavns Pølsegård. Hvad har du der? Hvad er det? En bøbe. Hvad er det?